Så der er lidt skruemærkelige skruer her. Og kroner, vi kan smide nogle af de her mærkelige ting ud her først. Så der er en tom æske her også. Der er den der mit dronelyslampe her, hvor den kasse er væk nu. Den kassen står foran mig her. En masse små ledninger her. Og et stort kabel her. Smider den her ud også. Lamper og kabler og batteristrap her. Og der er blevet mindre, nu er det blevet sådan en kasse her. Nu kan vi også gøre det over 2 gange. Jeg ved ikke om vi kan de her ting med i den her. Så bare det bliver en stor pose. Spare på en pose. Det bliver jo sådan en helt kæmpe pose her. Der er der en stor pose. Hele den her kan vi kylde ud. Men den er simpelthen sæt et låg på de her ting her. Vi blev så frem en stor kasse til en, der er mindre der. Og så må så smide videre ud her. Vi skal også smide tingene ud på en ordentlig måde. De ved godt der. Ejendomsfunktionærer, de ved godt mange af de ting, der kommer på mig også. Alle de mærkelige ting, som kan smide ting ud på en ordentlig måde. Så er vi nødt til at bruge en pose til de her. Nødt til at putte de her på en plastikpose. Plastikpose for alle de her plastikting her. Så mange sådan en af plastikpose fyldt med plastikting. Og så den her smider ud, som den er der. Sådan der. Så det blev til alle de ting, jeg skal lige vaske hænder. Der er jo lidt mere plads i nogle af de kasser der, så det der kunne komme ned i en anden kasse måske. Lige pakke det anderledes sammen. Jeg har ikke så stort overskud til de her ting her. Der er batteri med, det skal også smides ud. Jeg kan hente det her batteri. Så det her skal være sådan et batteri
affaldsting, det skal lige derned, det skal også ud. Det her må ligge med min adresse på. Så det er ikke sådan hemmeligt, hvor jeg bor, men jeg kan lige oplyse, hvor jeg bor. Det er min adresse, skal man ikke gøre. Skal det ud toilettet, skal jeg ud toilettet der. Så får jeg noget tårdrik. Så det blev en stor kasse til en lidt mindre kasse. Så det er nemmere bare at smide hele muligheden ud. Jeg gør det lige nu noget, jeg går ind på noget værktøj. Så må de prøve at sortere det sammen i nogle poser. Så. De her store 8 liters poser, man skal putte noget ned i det her. Fordi det kan lægges ned i nogle andre. Nu må lige gøre det, men anden dag gider ikke. Nu må lige lægge det ned i de her poser her. Så lige få det sorteret sådan lidt sammen, hvad der tænker sig. Så der er jo stadig mange ting hele tiden. Og hvor skal den så stå nu? Så den må komme op og stå på noget af det her. Vi kan lige sætte den der endnu. Lad være der, fordi det er noget, vi skal ordne. Den står der nu, fordi det er noget, jeg skal gøre. Så vi må gøre det senere. Jeg kan ikke uploade nu, så vil jeg lige uploade, så det bliver jo alle de ting her. Det der ryger ud.